Morgen Jakob, tillykke med de 65. Det er en stor dag. Og i den anledning, der har jeg skrevet en sang til dig, fordi at vi har haft og har meget musik sammen. Og derfor, du skrev en sang til mig lige for nylig, og så tænkte jeg, nu må jeg skrive en sang til dig på din fødselsdag. Og det bliver på den her måde den her gang, fordi at jeg kommer ikke lige. Men derfor så kan vi jo godt gøre det på den her måde lige. Og jeg skal lige sige, jeg har fået en ting, som du får meget glæde af. Det er Martin og mig, Martin, der spiller for dig, sammen med dig, synger med dig. Og det er en 12-strenget guitar, som jeg har fået nu her. Så nu kommer din sang, og det er en sang, hvor jeg selv har skrevet tekst og melodi. Så jeg fløjter den lige et par gange, så er du styr på melodien. Og jeg vil gerne give dig akkorderne på et andet tidspunkt, så finder vi ud af det. Jeg tror, den er meget god. Hjælpæks have sker der mange ting. Naturen står på spring. Musik og spille bas. Du giver den bare gas. Spil på gaden for den gode sag. Det er en super dag. Når sparker op og ned. Styr på skine skatter til. Naturen er meget god for mig. Sker mennesker ro. Lave om og skabe fred. Forandre dagen, så den bliver glad. De ting er gangen og ikke tid. Er noget, du kan lide. Nu tillykke på din fødselsdag. Jeg håber, du får en vældig dag. Jeg glæder mig til at mødes med dig. Med musik, stor du har. Tillykke med din fødselsdag. Ha' en rigtig god dag.